hvis vi havde marken med, ville det være fucking sjovt. Det vi sad og grine. Vi sad og grine på den der fucking Mongolian, den der grill der. Fuck, de må have hadet og stemt så bag ved os. Vi sad og fucking om tissene Det var bare diller og lort over det. indbånds bananer, og så Kasper var simpelthen rej, så tog jeg sådan over på. Jeg kopierer den der 5 gange. Kopierer lige den 5 gange. Hey, vent. Og det der nederdel. Det gør Kasper også. Skal vi lave dæmonræsset? Nej! 5 dæmoner til mig! Guys, hvis jeg ikke har taget, du kunne bare sige. Nej, det er fedt. Nej, det er jo... Nej, vi kan ikke tage det. Det kan det være sådan set heller ikke. Her, Mine... 5 dæmoner. Wow. Og I kommer til at trække mange kort. Jeg er koblet, Hans. Fuck ja. Det er takkelsdag, så jeg kan bare gå. Det er ikke for dig. Det er lige det. Det er jo ikke en selv. Men du fik ikke Westmere, kan jeg næsten regne. Nej, det er lidt lige meget, du fik den eller ej. Du fik så mange kopier af en dæmon i stedet for. Lul, men vi har det kun for odd number of turns, because... Ja, selvfølgelig. Hey, what is that? Is that a flying wisp? Nej, det er en edit change. I kan jo forandre til det. Den overlever den der hver gang. Det er en vampire, wisp. Har du? Fuck, det er en change. Hey, okay, overvej den her chasing. Det er en drage, vampyr, bjørn, orm, badger. Det er en dito. Det er en ged, det er faktisk vigtigt. Det vigtigste er en chasing af en ged. Det er faktisk ekstremt vigtigt. Hvad er nu den trappel gør? Jamen, der er den der ghost. Der er ikke en drage, vampyr, orm, badger. Overvej sådan en kæmpe orm, der bare sådan... Jeg er listepik med vinger og vampyr. Det er en listepik. Og vampyr, det er Hvad er det? Go. Jeg har ikke givet mig koppen. Giv ham koppen, mand. Giv ham det tilbage. Giv ham det der koppen. Giv ham det. Giv ham det. Giv ham det, what? Fyld lige den der. Okay. God. All these eyes. Hey, træk du ekstra på. Jamen, det gør jeg jo heller ikke. Hvem valgte du? Jeg kommer til den. Ja, jeg skal have det. Det er ikke mere, Jeg skal lov til at trække et kort og miste liv. Godt. Hvorfor vil du ikke selv? Du har fucking 37 liv. Han har altid brug Okay, nu vil jeg gerne rette dig. Jeg vil ikke have det kort. Træk det kort. Nej, den kaster du på dig selv. Det giver ingen mening. Det der ene liv, det betyder ingenting. Jeg har så fucking meget liv, og der går 20 ture, før du mister noget af det. Hey. Jeg har tænkt mig at beat mig selv for 5 liv, for at trække 5 kort. Jeg er pikke lige glad. Jeg løber lige dillerkoppen, så lave noget kaffe. Det er bare bruge dåsen, så. Ja, kan vi ikke have fået dåsen? Først er det dillerkopper, nu er det dåsen. Nu er det dåsebrikken. Dåsen er på vandretur. Ja! Energy-dåsen. Vandredåsen. Vandredåsen med dillerkoppen. Fucking godt udtryk. Vi skal passe på Jarls, han gør det. Hey, vi mangler bare 2 mere. Vi mangler de her 3 ekstra. Snyd vandredåsen, starthus. Det er sådan godt brugt nu. Jeg kommer til at skåle helt sindssygt. Okay, det er der, vi skal en gang rundt. Det er det, jeg mener. Det var en rundt, jeg så vandredåse. Jeg skal nu have noget kaffe også. Jeg tror, det er koldt. Vandredåse er kæft, det er et godt udtryk. Det er helt fantastisk. Okay, rulle nu, hvis du skal drikke. Kan du godt det? Okay. Hvem har brug for stoffer?